I den her video viser jeg, hvordan man finder frekvensen, når man har lavet en hyppighedstabel for terningkast. Jeg starter med at finde en kolonne. Jeg tager kolonne C. Den kalder jeg for frekvens, fordi de tal, jeg har tænkt mig at skrive her, det er frekvenstal. En frekvens, det er, hvor mange gange har jeg for eksempel kastet 1 i forhold til, hvor mange gange har jeg kastet. Så jeg prøver egentlig at finde en, hvor mange procent af mine kast har været enere. Og det eneste, jeg skal vide for at kunne gøre det, det er, at jeg skal have en hyppighed for det kast, jeg prøver at finde ud af frekvensen på, og jeg skal have summen af de kast, jeg har lavet. Og dem har jeg jo. Så nu står jeg i celle C2, den er markeret med blå. Jeg trykker Shift 0, laver et lig med. Og det første tal, jeg skal bruge, det er hyppigheden for at have kastet 1. Den er i B2. Den trykker jeg på. Jeg kunne også have skrevet det på tastaturet. Det skal jeg have delt med, hvor mange kast jeg havde. For at dele noget, så trykker jeg på Shift og 7. Så laver jeg en skråstreg. Det forstår Google Sheets som division. Og så går jeg ned i min sum og trykker på den. Og jeg kan se, at det er celle B9. Det vil sige, at jeg kan også godt bare skrive B9. Og så siger jeg tak. Så siger den her, at frekvensen for at slå 1, kaste 1 med mine terninger, den har været 0,26. Det betyder, at jeg har haft 26% enere ud af mine 66 kast. Så det er frekvensen. Nu hvor jeg har lavet den her formel i en celle, så kan jeg trykke på den her lille cirkel og trække den ned. Altså jeg trykker og holder inde, og så trækker jeg ned. Og jeg skal bare trække ned hertil, for jeg vil faktisk også gerne finde frekvensen for 2, 3, 4, 5 og 6, så jeg skal herned til. Så siger den her, det er ikke så godt, fordi når jeg går ned her, så skifter den hele tiden B2 til B3, B4, B5, B6, B7, men den skifter også B9. Så siger den, hov, det går ikke. Du vil gerne dividere med B9 hele tiden. Er det ikke det, du prøver på? Og det er helt rigtigt. Så skal man lave sådan nogle tegn her. Og det siger den bare, godt, det accepterer jeg. Så nu laver den frekvensen for 2, 3, 4, 5, 6. Hvis man har lavet sine frekvenser rigtigt, hvis man har de tallene talt rigtigt sammen, så skal det gerne være sådan, at summen af frekvenser giver 1. Fordi det er jo en procent af min kast. Hvor mange procent af min kast har været 1'ere, hvor mange procent har været 2'ere, 3'ere, 4'ere, 5'ere og 6'ere. Og tilsammen så skulle jeg jo gerne have alle mine kast, som er 1 hel. Så hvis den giver 1, så har jeg i hvert fald talt mine data rigtigt. Og sådan har jeg lavet frekvens for terningkast.